Sidder og spiller på en anden server herinde, og ja, jeg er tilbage på YouTube, og ja, der er sådan en kanal op. Velkommen til den her kanal, og jeg håber, vi kan se meget af den her. Og ja, jeg er 14 år. Ja, og det er min base. Fedt, I kan se. Ja, det er min base, og ja. Kom. Og det er min grisefarm. Jeg bor sammen med en af mine venner, som I kan se. Det er sådan en okay god pace, men ja, det går nok til videre. Og ikke sådan noget lyd på, for jeg ikke har sådan helt løg. Vi har med masser af mad, når jeg køber der selvfølgelig. Og ja, jeg kommer til at SG på den her. Der kommer SG på den her kanal, og der kommer også nogle mere videoer herinde. Jeg vil virkelig gerne vil have SG eller et eller andet på den her kanal, og jeg håber virkelig også meget jer derude, der kan lide den her video, jeg laver. Og herover kommer i den her video skal vi lave en giant sværm. Og her er det kommer til at være sådan et bjerg her. Og jeg tænker, at det skal være sådan en design ting. Altså, jeg har lavet det her for sjov, men jeg tænker også, at vi skal bruge det her til nogle ting. Fordi jeg har tænkt på lidt i dag, at vi skal bygge sådan noget her. Og ja, hvis ikke man er ved at lave nu, så bliver jeg på en server, og Ibin står nede i beskrivelsen, hvis jeg skal join den. Og det er et lille sted, og jeg har claimet, tror jeg, altså må jeg bare prøve at finde ud af. Og I får ikke koordinaterne, hvis I vil have det, så nej, det får I fandme ikke stedet hos det. Men den her kommer til at være en, ja, det er et sted, som vi kan giant. Og ja, det tager også lidt tid at bygge, så jeg tror bare, vi gør den her rødt. Og lyden er også meget lav, fordi jeg vil ikke have, at folk kan høre det. Ja, jeg vil gøre, hvad jeg mener. Og her der er en, der bor her, kan vi se hans hus. Han har sådan et stort hus, det er mærkeligt, men det vender man sig til. Jeg kører nok sikkert lige nu, ja, til noget bedst. Men ja, her er sådan en sol selvfølgelig. Det er meget bedst, ved jeg godt. Og det er hans ting, jeg tager ikke noget ting på det, bliver en sol. Ja, han har sådan en lille base, men det bliver så stor lidt pludselig, det ved jeg ikke helt, hvordan det bliver stor, hvordan det bliver. Men det er lidt mærkeligt base, det ved jeg godt, man der siger. Det er mit hus, det herovre. Det er mit hus, jeg tror, han tager noget, det er 3 der eller sådan. Men ja, der kommer meget escape på den her kanal, og det håber jeg virkelig gerne vil meget til. Jeg har ikke sådan en god server at spille svargame på, fordi der er sådan ikke, der er ikke noget ved at sige med dårlig PvP, men det er også fordi der er nogen, der ikke også nogen, det er ikke fordi, så det er ikke fordi jeg er dårlig til PvP, men jeg har set nogen forsøge at hate nogen, der bruger noget knockback eller sådan nogle klamme ting, og det har jeg set mange, der gør. Men så har vi fået sin base herovre, kan jeg vise jer. Den var, hvis jeg vil sige, var derovre, så fandt vi sådan en base herovre. Og det var en, der boede her i starten. Og den kommer til at være sådan en den kommer til at være sådan en her sukkercane farm. Og herinde så kommer der til at være sådan en chest herinde, der hedder chest. Og nu er det simpelthen de to her. Men heroppe der kommer til at være en bambusfarm. Og det har jeg ikke set endnu. Men jeg har flyttet det her med ting her rødt. Det er lidt noget med en branders hus, men han bor her ikke længere selvfølgelig. Så jeg tænker, hvor fanden bruger jeg ikke det her hus ned for? Så gør jeg det, og så fandt jeg det, og så han fandt det selvfølgelig, og så tænkte jeg bare, hvorfor gør jeg så ikke det her om til en sukkercane? Et sted som man er sukkercane, men jeg tror han har claimet sådan. Ja, jeg tror han har claimet hertil, men det er ikke så meget han har claimet, så det går nok. Jeg er jo ligeglad, så jeg er ikke sådan helt ligeglad, men jeg synes det er lidt dumt, at han ikke claimer det hele. Altså man kan bare kunne sådan en gang weave, hvis man vil støtte, så jeg kan bare gå herind og det her ind, og så er det alle vores sukkercane det her i den her hus. Fordi I kan se, og så mange spørger om, hvorfor har du ikke ordentligt banner? Eller billede. Det er fordi, jeg ikke fået det endnu. Altså, jeg har haft måske. Okay, han har klippet her til. Okay. Ja. Jeg har ikke fået et af noget. Altså, jeg har ikke fået et af noget, men jeg har sådan ikke fået en, der kunne lave et banner til mig eller billede. Hvis jeg er nogen, der kan lave det, så bliver det mega fedt. Og jeg har brug for et til at kan lave SG-videoer eller sådan nogle ting. Og intro mangler jeg også. Jeg regner måske, at jeg har fået en intro, men den er ikke så god, synes jeg selv. Og herovre ved jeg ikke, hvad det er for noget. Det kommer altså måske til det video, men det episode 1 selvfølgelig, det kan jeg også sige. Men ja, så skal vi gøre med det her. Ja, vi kommer til at være sådan, vi kommer ind her. Og væk på midten af der, perfekt. Så vil jeg ikke lade den skal være lidt ude, eller så kan det være sådan her. Jeg skal se. Den er lige, yes, den er lige perfekt. Men godt til at lave sådan nogle ting her. Det er fordi, så det designet ud, så det er ikke så kedeligt ud og sådan nogle ting.
Og så har jeg været i København lidt, og så set der nogle ting, hvis I nogen har set jer derude, så er det, jeg har set nogle nisser, sådan nogle nisser i København, sådan nogle, ikke nisser i København selvfølgelig, men sådan nogle, en forestilling med København og sådan nogle, noget for unge også og sådan ting. Ja, jeg har været i København i dag, der er sådan nogle ting, så ja, det er ikke noget at sige til det. Og det er godt at sætte det her op, så det sætter sådan lidt farligt ud, så man tænker, wow, han skal ikke ind til det og sådan noget. Så det her, det er sådan nogle random ting, jeg har fundet. Sådan, det her, det bøger, der vi har her, det skal vi bruge til, men det her kommer jeg til at lave. Det her, jeg skal bruge til noget. Jeg skal bruge til sådan noget der. Jeg tænker, det her. Det kan jeg godt lide. Måske lave det sådan. Nå, men først laver vi sådan det her, og så tænker jeg faktisk på, at vi skal have nogle, måske noget mine ting her. Og hvis jeg er nogen, der siger, hvorfor har du ikke lavet videoer i starten, altså hvorfor du ikke lavet videoer, du startede, det kan jeg forklare jer. Det er fordi, jeg ikke har haft tid til at lave videoer. Og jeg ved hvorfor jeg ikke sætter sådan en her op, men sådan rigtigt. Men det får I ved næsten, det får I ved nu. Det er fordi, jeg ikke har fået mig op til program til at fungere sådan rigtigt, fordi mit program, altså i går, fordi der var nogen, der var her, var mange i går, som selvfølgelig, og der var mange, der forstod mig, så jeg tager ikke lige optag, for der var nogen, der kunne, det var sådan, der fandt, hvad var det for noget, og sådan nogle ting, så det gad jeg bare ikke til optag, og så tænker så. Og derfor er der en fix bagefter det her, sådan set lidt, what, jeg glemmer den her der, nå, ja, lad os bare gå ned af min, ja, det er en lille mine, jeg har lavet, det er sådan ikke en stor mine, men den kommer til at være stor, og der er gravet hernede, det er nok mine venner. Men ja, min karp har jeg selv lavet, det kan I godt se selvfølgelig. Jeg gider så ikke lave mine, jeg kan ikke bruge en hel time på at lave min karp helt rigtigt, så der er en af mine her, kan vi lige godt kan se, den er gravet lidt ned. Ja, vi skal bare ned af mine, tænker jeg, og finde nogle diamonds. Og mit sværd skal gå i stykker selvfølgelig, så vi skal bare lave 30, tænker jeg, så godt vi kan. Og det er ham, der er gravet her selvfølgelig. Men ja, lad os prøve at finde nogle diamonds selvfølgelig. Vi starter med at grave, wow, kan jeg godt forstå, hvad fanden har vi, en mandlag eller hvad vi? Nå. Ja, lad os bare grave videre nå rundt, og så vi kan finde nogle diamonds og sådan nogle ting. Og jeg havde det navn her. Hvis I skal finde mig på nogle steder, så har jeg det navn. Og jeg har ikke en anden server, det er svært, det har jeg ikke længere, jeg har haft. Det skete, min herinde der blev sur, og han havde et kit, altså han havde lavet et kit, sådan en ret OP-kit, ikke? Og jeg vidste slet ikke noget om det, og min ven vidste slet ikke noget om det, jeg ved ikke, men. Og til sidst, så var det, han lavede kittet, og så tog vi det hele tiden, altså han blev sådan, hvorfor tog I mit kit, og så, ja. Og så skete det, han blev så sur, men han sagt spurgte sine venner med hack, ikke? Og det er sådan noget, de havde sådan hack nu, ikke? Og det grund til det er, han blev sur, ret sur, altså ikke sådan ret meget på den måde, men han blev lidt sur på os. For vi tog hans kit, altså vi vidste slet ikke, det var hans kit og alt muligt, og så tog vi det. Altså, og jeg vidste ikke, og så tog vi hans kit, og så, en diamond-dreng. Det så jeg slet ikke. Fedt, vi fandt diamonds. Fik vi 2? Wow, jeg fik 10. Ja, og så blev han så sur, og han fik sin ven til at downloade noget hack. Altså, jeg kender ham ikke, hans ven selvfølgelig. Men han downloadede sådan noget hack, og det gjorde sådan, at min server, kunne ikke komme ind på. Og det var sådan ret nederen, og så blev serveren hacket, og selv ikke serveren, man kunne komme ind på den, det kunne han aldrig gå ind på den selvfølgelig. Og det er sådan noget hack med selv et skilt, og så kan man bare hacke serveren der. Synes jeg er meget klart, det er sådan længere sjov for ham, altså når der kommer 30 ind om dagen, og vi er sådan ved at bygge et ret stort spawn, og vi bliver sådan lidt ret sur. Altså, jeg tror nok, jeg havde en plugin master, jeg tror han hedder Crocs, jeg kan ikke huske, hvad han hedder rigtigt navn, men han hedder et eller andet. Han var plugin master på min server, ikke? Han var okay, men vi blev uvenner, fordi, ja, det er en historie. Men han blev sur over, ja, vi skulle, jeg fik et rank, jeg tror jeg fik et head af dem, og jeg tænkte bare, jeg har bygget sådan et spawn til dem, ikke? Så spurgte de, skal jeg bygge et spawn til dem, og så sagde de, ja, det kan du godt, og så får jeg ikke en pjælle, altså jeg får ikke en helper, eller mere, sådan mere godt rank, sådan andre plejer at få, og sådan, jeg plejer at få måske head af dem, eller et eller andet måske head af dem, men det synes jeg er fint nok, men det er ikke fint nok, at man bare bygger et spawn til dem, og så får man ikke en skid. Det synes jeg bare, man ikke siger tak, og man ikke sådan, ja. Men jeg ved godt, han har ikke sagt tak for at bygge spawnen, det tror jeg ikke, han har sagt, og så blev jeg irriteret, fordi jeg har så hjælp med at bygge et bare til, at man skal bygge et spawn, og så siger han selv, ja, jeg har så lavet det, men altså, jeg
brænde i, nu siger jeg sikkert, jeg har selv. Men hos drenge, hvis I husk altid at sige til dem, I skal sige tak for, altså, hvis nogen af jer har en server, ikke? Jeg vil sige, at hvis nogen af jer har en server, selvfølgelig, jeg ved ikke, I har en selvfølgelig, men hvis I har, så skal I have en plugin master, og ikke have sådan nogle fakes, nogen der bare narrer jer til at bygge et spawn til dem, eller sådan noget. Vi skal være ret søde mod jeres bygger eller noget, fordi hvis I ikke har stået med dem, fordi de er sure på jer, og til sidst skal det, at de gider at bygge jer for noget, og der er jeg selv brud. Det er mine venner, jeg havde været sådan en server sammen med en, tror jeg, altså, jeg havde inden min server blev hacket, så var der en, jeg hed Elias, tror jeg ikke huske, hvad han hed, han brugte mig til at få nogle, og det gad jeg bare ikke til, man. Så tænkte jeg bare, fuck ham, men ham gider jeg ikke til at bruge til. Så blev jeg sur på ham, fordi han brugte mig til at få nogle ind, det synes jeg ikke er i orden. Og så synes jeg, at han så ikke har tak for, at jeg fik nogen ind. Og så kom de virkelig nogle gode undskyldninger, men det tog jeg så ikke mod, fordi, ja. Så jeg blev bare så sur, og så gad jeg bare ikke snakke med dem mere, og nu er også nogle af venner sur. Og hvis nogen spørger, hvad en pakker spiller med, så kan jeg vise jer måske en video, hvis jeg rammer. Sige 50 subs, så er det, jeg viser dem alle mine packs, og det er ikke engang løgn. Jeg viser mine packs, og så kan I se, hvordan de går på jer. Og jeg måske kan jeg også lære, hvordan man papirer bedre, altså hvordan man papirer og sådan noget. Det kan jeg nok få se i videoerne. Men ja, det alt det der står her, altså alt det jeg siger nu, det kommer der måske stå i noget i beskrivelsen, eller noget måske her på toppen. Men det her til var ved episode 1, og det, ja. Og det er den 4. december, og jeg kommer ikke til at lave julekalender, det beklager meget, hvis nogen vil have julekalender. Men jeg laver ikke julekalender, fordi jeg er meget bagud, og det tænker jeg bare, jeg gider så ikke op til 10 videoer, hvis jeg skal sidde og lave julekalender. Så det gider jeg ikke. Og hvis jeg er meget begynder at sådan se der et eller andet ting. Altså ikke det der, men så meget begynder at sige det igen og sige det igen og sådan noget. Så betyder det, at jeg er ret dårlig til sådan. Ja, det er ikke noget at snakke om. Men ja, jeg er 14, og det er bare hvis de ikke hørte det før. Men nu ser vi, hvor god den her video er, drenge, for til jer. Og nu har jeg siddet og rodet med det her i næsten i det tid. Med OBS, det var fordi jeg fandt ud af, der var galt. Fordi jeg startede med at optage, så fandt jeg ud af, det var helt lag. Altså det var faktisk inden jeg fandt ud af, så var det helt lagget, og så kunne jeg ikke optage, og så gad jeg bare ikke til at optage videoer. Så fandt jeg ud af, at jeg skulle bruge et andet program. Altså nogle ting, der kan. Så det er ikke sådan nogle fraps eller sådan nogle ting. Det bruger jeg så fandme ikke. Det synes jeg ikke er sjovt. Jeg har ikke cracket fraps, og jeg bruger heller ikke fraps, fordi der er nogen, der har prøvet at narre mig til at bruge fraps, så det gad jeg bare ikke fandme til. Så jeg har en god PC, og det er en ret stor en, jeg har. Det er ikke sådan en bærbar, jeg har, så spiller på den. Jeg spiller på en Staffner, og jeg har ikke cam, hvis I vil gerne se mit ansigt. Så hvis I kan se mit ansigt, så skal I måske ramme 200 tops, så viser jeg mit fix. Så har jeg også Facebook. I kan følge mig derinde, hvis I har lyst til at vise mit ansigt. Kan jeg nok vise mit ansigt derinde, fordi jeg har ikke cam, og det er ret noget. Så ellers vil jeg gerne vise mit ansigt til jer skønne folk, der sidder og kigger på min video, og det er fedt. Så i morgen den 5. december. Dreng, så det er 18 dage tilbage. Nej, ja, 18 dage tilbage til jul. Tror jeg. Ved ikke aldrig. Så jeg tænker bare op til den her video, så skal jeg senere livestreamer jeg måske, fordi der er helt stille for mig, og der er helt perfekt, så jeg kan streame. Det vil godt, man skal få lyst. Ja, det bliver en lang video, det er også fordi, jeg har lyst til at mine og sådan nogle ting. Men drenge, hvis I ikke kan se min skærm, så skal I bare måske ja, så skal I sige, sæt nogle fakler, eller jeg vil gerne have noget feedback for jer, drenge. Jeg vil gerne have noget virkelig feedback, og jeg vil gerne høre, I kan lide min videoen, eller like den, og hvis I ikke kan like den, så er det bare fuck jer. Okay. Hvis vi rammer med at sige 5 likes, så er det, jeg laver en video til. Hvis I kan lide det her. Hvis jeg rammer 5 dislikes, så laver jeg ikke sådan en video her med igen. Altså laver jeg bare måske nogle andre videoer. Så laver jeg måske KitPP eller svaret. Men hvis I vil gerne have svaret, så skal I skrive ned i kommentaren. Eller vi har KitPP, så kan I skrive ned i kommentaren. Men hvis jeg kan høre, at min mikrofon er god, fordi så køber jeg bare en anden en. Og jeg har også nogle andre høretelefoner, så måske teste her med dem. Og hvad der er bedst. Og hvis I synes, det er let at lave høretelefoner, så må skru op for jeres. Ja, skru alt, hvor jeg kan, hvis I ikke kan høre mig. Det er på grund af, at jeg er dårlig mic. Men det er fint nok. Det er jeg glad for. Jeg er glad for den mic, jeg har. Jeg har ikke flere mic. Jeg havde også en god en dengang, og den var mega god. Jeg fik næsten 100 subs på den. Det var mega, den gik i stykker i siden, og nu, den kan slet ikke vibrere. Det må lidt noget, og den virker stadigvæk, tror jeg. Men problemet er, hvis jeg lægger den et eller andet sted igen, så er den bare den gået knækker, og så har jeg problem. Så det er derfor, jeg ikke lige vil gide at bruge mine høretelefoner
Jeg havde nogle gode nogen, men de gik i stykker i siden, og jeg gjorde ikke noget med dem. Jeg kan, eller, men er det bare lidt forsigtigt på ding, så gik den bare i stykker. Og det er ikke engang noget at grine af faktisk. Jeg er blevet ret sur, fordi jeg havde sådan brugt dem i ret lang tid, og jeg tænkte bare, hvad fanden man skal bare sidde og gøre, hvad skal jeg gøre nu? Så finder jeg nogle høretelefoner, jeg kunne låne en til det. Og nu har jeg ikke lige fået nogen indtil videre, men jeg håber, jeg får nogle til juleaften. Og hvis jeg måske får en ny mus, for den jeg har, det er ikke sådan en særlig god en, synes jeg selv. Den er lidt mærkelig, og så synes jeg også lidt, den er sådan lidt, den er okay god til at hurtigt, men den er ikke så god til at trykke, synes jeg. Så indtil jeg spiller vi ikke survival game. Nej, okay. Vi kan sagtens spille survival game, men I skal bare give mig en god server, så spiller jeg helt klart survival game. Hvis nogen er fan af mig, hvis I bliver det, selvfølgelig, hvis I kan lide min video, selvfølgelig. Det er ikke sådan, det handler om lige nu, men det er bare, hvis I bliver en fan, ikke? Så husk altid at skrive, altså jeg vil gerne vide, fordi nogle folk, de siger bare sådan, ja, jeg er bare en fan af ham der, jeg har slet ikke set hans videoer. Og det har jeg prøvet før, og det stadig ikke, fanden, hvorfor kan han en fan af han, altså jeg kan se mine videoer og alt muligt, og jeg har jo så mange subs. Så skal I huske at subbe min kanal, hvis I kan lide de videoer, jeg laver, og de ting, jeg laver, selvfølgelig. Sådan jeg sidder og, altså ikke ordinat på den måde, men jeg sidder og laver videoer og knokler meget, og jeg måske skal jeg have en intro. Det ved jeg ikke, hvornår jeg får det, men måske venter jeg til jeg måske har ramt 10 subs eller 60 subs eller 100 subs. Det er nok det mest, men det er nok det jeg brug for intro. Men indtil da mangler jeg en, der kan lave et intro til mig, og det synes jeg lidt noget, når jeg ikke lige har en indtil videre. Ellers har jeg nok haft en intro før, men den er ikke sådan, okay, den er god, og den er god, men ham der lavede til mig, han laver ikke intro mere. Det var ret heldig. Så det kan jeg lige, men jeg skal gøre sådan her, så lidt fedt ud. Jeg ved godt, det skal være sådan nogle træer her, men det gider altså ikke. Det er sådan nogle ting, jeg kunne godt lide. Og hvis nogen af jer har brugt på en server, skal bygge, så skal I nok kontakte mig, fordi jeg har sådan ikke haft mange server, men jeg har haft sådan et par stykker server. Så nogen har bare sagt, ja, hvad skal du bygge, og så har de ikke sagt tak til mig, og så gider jeg bare. Så denne gang skal jeg altså have noget for det. Det er ikke penge eller noget, jeg skal bare have nogle appment eller noget. Så er jeg glad, så vil jeg gerne hjælpe. Og hvis I snyder mig, så gider jeg ikke at se på jer mere eller sådan noget. Jeg bliver ret irriteret, fordi jeg har prøvet det før, og det er ikke sjovt. Og hvis I synes det er grimt, så ved jeg godt, at det er grimt. Jeg gider så ikke bygge et pænt sted, fordi jeg har prøvet på gange, at folk bare siger, ja, fuck, det er grimt, det der, man. Så, ja, sådan ting. Og så bliver jeg irriteret, at jeg ikke kan bygge sådan nogle ting her. Så nu har jeg bygget sådan det hus indtil videre, og hvis det bliver griefet, så bliver jeg lidt sur. Men I er meget velkommen til at flytte ind, hvis I siger. Måske hvis jeg får klippet det hele, så kan jeg, altså ikke det klippe det hele, men det er også fordi vi ikke helt, altså jeg ikke overgår til at klippe lige nu, men det kan vi godt klippe den, altså, men hvis I griefer den, så er jeg ligeglad. Jeg kan bare flytte noget jorden sted, for det har jeg gjort før. Så flytter jeg noget jorden, og så faldt folk aldrig ved en base og sådan ting, så. Det er ikke fordi jeg er bange for, at folk griefer den, men det er fordi jeg ikke gider have. Jeg skal bare begynde at griefe og alt det ting der så. Men ja, jeg gemmer ret meget. Jeg har gemmet noget sådan en hel nat, og så har jeg en computer. Så den gik helt sådan ned, men nu fik jeg fikset den, så den ikke ned. Så jeg tror mange af jer synes, det var nok skide til, hvis jeg havde siddet optaget på computer, der var helt sådan lagget, og nu lægger den ikke så meget. Synes jeg, det kan jeg ikke se. Der kommer ikke noget lag på, når jeg optager så. Sådan på min skærm kan jeg se. Men på jeres skærm kan jeg ikke se noget så men hvis der kommer lag på jeres computer, så er det ikke mit problem, fordi så er det nok jeres PC nok lagger. Men jeg er jo ligeglad. Det er ikke sådan, jeg er helt ligeglad med alt. Jeg skal kigge på en PS. Det hører meget fint. Meget fint nu. Ja, wow, det har jeg haft masser af gang i. Men jeg overvejer måske, at jeg skal et Charn, eller Charn level 30. Ja, måske tænker jeg bare så på at gå ned. Nu har jeg så fået Diamond Show. Hvor ligger de her? Nå, der. 10 Diamonds. Væk, hvor har jeg Diamonds her? Væk, hvor sådan Diamond. Nu har jeg en pack på, så det er lidt svært at... Ja. Der var det. Det var 7. Så er jeg 17 Diamonds nu. Det er perfekt. Men jeg gemmer dem, drenge, så jeg kan... til eller et eller andet. Men så har jeg sådan det her, og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Hvis I har nogle gode forslag, hvad jeg skal bruge det her til, så er I meget velkommen til at skrive det. Skal jeg bygge en mand, eller en shop, eller et eller andet pis. Men I vil stå nede på beskrivelsen, og I er virkelig velkommen til at give et shop. Og hvis videoen bliver for lang, så betyder det bare, at jeg har lyst op til en ret lang tid, fordi det er den første video på min kanal. Og det er jeg bare glad for. Så hvis I nogen af jer har lyst til at optage med mig, så er det fint nok. I skal bare skrive mit Skype, og Skype er det der. Og jeg er god til PP, det er ikke engang løgn. Fordi jeg har bare flækket nogle par stykker. Men jeg er ret dårlig til PP, nu er det ret dårlig form, for jeg ikke spiller så meget PP i mit
siden min kanal, siden min højtempo gik i stykker, og siden min SN var bare dårlig, så kunne jeg ikke optage nogle videoer og sådan nogle ting. Hvis I ser det her sker, når jeg har det navn der, så er det mig, der går rundt og så bare siger, hvad. Men hvis I ser, jeg ikke skriver noget, så betyder jeg ligeglad, og jeg ikke ved at skrive noget. Men jeg vil ikke have sådan nogen, der bare siger sådan her, ja, jeg er helt klart en fan, ja. Men så skal I, fordi det har jeg prøvet masser af gange. Og I skal mene det faktisk, fordi jeg har prøvet på stykker nogle gange, og der er nogen, der bare siger, at jeg er en fan, og så siger jeg ikke, hvad er det bare et fan over din egen selv, eller et andet pis. Men jeg har ikke lyst til at være ond imod, men det er bare, fordi jeg har prøvet masser af gange. Og det er ikke sjovt. Ikke masser af gange, men jeg har oplevet det mange, der siger det, og så er det bare, de ikke mener det. Og så er det rigtigt et eksempel video, eller som bare en, der ser, er der en fan, så siger han ja, og så siger han så, har du set min video, så siger han, hvad hedder din kanal, og så siger han det, så tænker jeg bare, what? Han har ikke set min video, og så hvis han siger det, så man sådan tror, han er med at betale for at blive en fan. Sådan noget skal jeg ikke have. Så hvis I siger, I skal faktisk mene det i en fan, eller så gider jeg altså at have fans. Hvad skal der så være her, spørger jeg, så tænker jeg lige nu. Nå, jeg ved ikke, hvad der skal være her, det er lidt sjovt. Det synes jeg er ikke sjovt, det her, men okay. Men den der kan jeg godt lige så godt se, det jeg hører, det er hans, men det ser så pænt ud. Han bruger det heller ikke sådan noget, så jeg kunne aldrig godt bruge til den der bamboo-farm, vi har derovre på den anden side. Men det her, det er en lille by, vi har lavet indtil videre. Den er ikke så stor, det ved jeg godt. Og jeg har lavet til en lille vej, den er snart færdig, kan jeg se. Så kommer det til... Og så ved jeg ikke, hvad for en SMP jeg skal join. Hvis man har join en SMP, hvis I har en SMP, hvis I har en SMP. Der. Nå, okay, så kan man se, at den er claimet. Okay, fedt. Det ser nok mærkeligt ud det der, men det filer jeg bagefter. Nå, jeg kan se, hvad der er claimet. Jeg tror, det er, man skal se, hvad det der er claimet, tror jeg, om bare lidt eller sådan ting så. Men her det er bambusfarmen. Det er sådan ting, man kan... Igen, hvis man skal bruge for bambus, når vi er en stat, så... For guld kan jeg bare lade være. Det er en ting. Og vi kan se i den her video, så er der i hvert fald et skrig, og det er fordi det skal være ikke, fordi det ser ikke så pænt ud. Der står lige der foran bambusfarmen, så... Jeg ved ikke, hvad der skal være. Måske skal der være en mand eller en shop eller et eller andet. Men der kommer til at være mange ting i den her episode, dreng. Men julekalender, det laver jeg ikke. Og hvis I mange gange med julekalender, så kan jeg måske lave i den 4. december, så jeg ikke har lavet den 1. december eller 2. december om video. Og det er fordi, jeg ikke har haft tid. Hvis jeg ikke laver den 5. december, så betyder det, at jeg ikke kan lave video. Så jeg nægter at lave julekalender, hvis jeg ikke kan. Så det beklager mig, hvis I vil gerne have julekalender. Så ja, det beklager mig, hvis I vil gerne have julekalender, så må I bare finde en anden at se på dem. Jeg gider så ikke lave julekalender. Så det er ikke fordi, jeg går til det, men det er fordi, jeg ikke lige gider helt rigtigt at lave julekalender. Så ja. Så jeg kan sige ret meget tak for at I så på den her video, og skriv ind i en kommentar. Og husk at egentlig like den her video, og hvis I vil gerne se mere af den her video, så endelig skriv en kommentar, og endelig skriv et like, eller sige at du er god YouTuber, eller sig et eller andet pis. Hvis I kan lide en video, så endelig skriv en like, og sæt en sub, hvis I kan lide det, jeg laver. Så vi ses i video. Hej hej.